mig rigtig hjertelig velkommen. I dag der skal det handle om, hvordan man laver en god monolog til en audition eller casting. Og lad os lige starte med at slå fast, hvad en monolog egentlig er. En monolog, det er simpelthen bare en enetale, det vil sige det modsatte af en dialog egentlig. Så det er simpelthen bare, at man står helt alene for sig selv og snakker. Så i dag vil jeg simpelthen lige give lidt tips til, hvordan man kan lave en god monolog, hvad man skal overveje der. Først og fremmest er det altid det bedste at vælge en tekst, der faktisk siger dig noget. Fordi hvis det interesserer dig, så er der altså også en større sandsynlighed for, at du kan gå ind og gøre et godt arbejde. Men tænk også over, at det måske skal appellere lidt til din alder og hvem du er og alt sådan noget. Det er måske ikke så essentielt at gå ind som 25-årig ligesom mig og så skulle spille en eller anden gammel dame for eksempel. Fordi det er jo ikke sådan nogle roller, jeg ville kunne få endnu. Og så vil jeg sige, et godt tip er også at undgå at vælge tekster, der bare er blevet vist et hav af gange. Så det kunne bare være fedt at gå ind og ligesom skille sig ud og vælge noget lidt nyere eller noget, der ikke er vist så mange gange. Og det er ikke for at sige, at man ikke må lave de her kendte tekster, og at man ikke godt kan lave en god monolog alligevel. Det er bare altså lidt sjovere at se noget, man ikke har set tusind gange. Det kender I nok også selv. Og som jeg lidt har nævnt tidligere, så vælg en tekst, du synes, der er sjov at arbejde med, fordi du skal jo bruge en del tid på at forberede din monolog, i hvert fald hvis du gerne vil klare det godt til dine auditions. Så der er det altså bare det rareste og det fedeste, hvis du har en tekst, hvor du bare tænker, kæft det er sjovt at gå og øve på det her. Og så skal du også lige tænke på tidsrammen for den her monolog, fordi typisk så vil de vare sådan 1-5 minutter. Jeg vil sige, ofte så har jeg faktisk også set 1-3 minutter. Og en god ting er altså også at vælge en tekst, hvor der faktisk sker noget i. Det kan være, at du måske ændrer humør, du skal gå fra at være glad eller sjov eller et eller andet til at være rigtig trist eller virkelig sur eller et eller andet, hvor der ligesom sker noget på den måde. Eller det kan også være, at der bare sker et skifte i, at personen ændrer meninger. Lad os sige sådan her, det kan sgu aldrig blive for vildt. Altså det er meget sjovere at gå ind og ligesom bare give den gas, om det så enten er, at man skal være glad, eller man skal være ked af det, eller man skal være sur, men bare gå ind og bare give den hele arm. Altså det kan ikke blive for vildt. Og du må heller ikke være bange for at komme til at overspille, fordi hellere komme til at overspille, end at underspille dig selv, fordi så får du ikke vist ordentligt, hvad du faktisk kan. Og hvor kan man så finde de monologer herhen? Jo, altså man kan finde dem rigtig mange forskellige steder. Altså man kan jo altid google og søge på monologer. Eller YouTube er også et rigtig godt sted at finde nogen. Ellers så er der jo også altid biblioteket. De har typisk også nogle bøger om nogle monologer, eller nogle teaterstykker, nogle manuser derfra og sådan noget. Og i det hele taget også bare, altså prøv at gå ind og se et teaterstykke, og se om der skulle være en monolog der, hvor du ligesom tænker, hey, det kunne godt være noget for mig det her. Eller fra en film eller tv-serie. Og faktisk så havde online casting på et tidspunkt en konkurrence, der hed Skyd Rollen, hvor at man skulle sende en video ind med en monolog fra en film eller serie og sådan noget. Og der kan I også se artiklen af samme navn som den her video omkring det. Der kan I se nogle eksempler på nogle af de monologer, der blev sat ind, og også få noget inspiration derfra. Og når du går ind og laver en monolog, om det er til en casting eller skuespillerskolens optagelsesprøve, hvad det er, så sørg virkelig for at bruge hele kroppen og bruge din mimik og virkelig være til stede med alt du overhovedet kan være. Altså det handler ikke kun om hvad du siger og med teksten og stemmen og sådan noget. Det handler altså også rigtig meget om din mimik passer til, om dit kropssprog passer til. Og så kan jeg ikke sige det nok. Forberedelse, forberedelse, forberedelse. Så prøv at for eksempel at indtale din monolog på din telefon, og så gå og lyt til det, hvis du går en tur, eller du er på vej på arbejde, eller i skole, eller et eller andet, så du virkelig får den ind og kan huske den på den måde. Jeg synes personligt selv i hvert fald, at det er meget nemmere for mig at kunne lære en tekst, eller en sang, eller hvad det nu måtte være, hvis jeg går og lytter til den, i stedet for bare at skulle gå lidt højt. Men en anden ting, der faktisk også kan være en rigtig god ting, som jeg har lært på et castingkursus i hvert fald, det er det her med, når du har en tekst, jamen så virkelig sæt noget bevægelse på, imens du går og lærer den, og for eksempel sige, okay, når der kommer den her sætning i teksten, så skal jeg tage et æble op eller et eller andet, fordi det gør bare, at kroppen og hjernen, det husker det meget hurtigere og meget bedre. Og en anden god ting, det er altså også altid at prøve at filme sig selv, når man laver monologen, fordi så kan man sidde og kigge tilbage på det og tænke, okay, min mimik kunne måske godt være lidt bedre der, eller okay, der glemte jeg lige teksten, hvad var det nu, den var der, og sådan noget. Det er i hvert fald også en rigtig god mulighed for ligesom at kigge på sig selv og sige, okay, hvor kan jeg forbedre mig, hvor gør jeg det godt, og sådan nogle ting. Og et rigtig godt tip er altså også, nu skal ind til de her castings og lave monologer og sådan noget, det er at sørge nu for at have noget behageligt tøj og sko på, og hvis du er langhåret, så sæt gerne dit hår op i en hestehale eller et eller andet,
Både fordi, at det hurtigt kan blive lidt varmt og sådan lidt, og det er lidt træls at skulle have hår i ansigtet, når man går ind og laver en monolog og sådan noget. Men også fordi, at så kan de faktisk se din mimik meget bedre, når du ligesom har håret væk fra ansigtet. Og sidst men ikke mindst, husk nu at nyde det. Det skal være nervepirrende at gå til de her castings. Men hvis du har gjort dit forarbejde rigtig godt, jamen, så kan du jo ikke gøre mere. Men ja, det var simpelthen det for den her video. Jeg håber, at I kunne bruge tipsene til noget. Og husk nu endelig at gå ind på onlinecasting.dk og tjekke deres andre videoer ud og deres andre artikler. Og ja, så må I simpelthen bare have en rigtig god dag derude. Og vi ses i den næste video. Hej hej!